Fodøvelse til hammertær. Hammertær, det er der, hvor tæerne de er sådan helt krumset sammen. Det kan være en, eller det kan være flere. Sæt halen godt i underlaget, og vip tæerne op og ned. Lav øvelsen gerne flere gange om dagen. Der kan godt gå flere måneder, før du kan se et resultat. Det er lidt afhængigt af, hvor slemt det er, og hvor flittig du er til at lave dine øvelser. En anden øvelse, der er et eller andet håndklæde eller et eller andet, og så simpelthen få samlet op med tæerne. Igen kan det kræve øvelse. Der fik jeg fat. Så simpelthen øve det her med at få samle noget op. Håndklæde, viskestykker, sokker.